tror, den filmer nu. Okay. 2, 3, nu. Så en lille gud. Jamen, det er jo sådan en flasketing. Ja. Nej. Gå til lyset. Ja. Vi har kørt noget meget artigt. Jeg kan ikke se det. Gå til lyset. Kom herhen. Ja. Vi har kørt noget meget uartigt. Ja. Meget uartigt. Og det gør være det igen. Vi vælte en flaske. Vi vælte en flaske. En flaske skraldespand. Jeg får krampe i min arm. Og det gør være det igen. Jeg tror, jeg stopper det. Nej. Vi er lidt vilde her i Øster. Ja. Men vi ses. Hej. Kom, lad os løbe. Kom.